Skal jeg have kaffe? Ja. Nikolaj efternavn vil han ikke have frem. Nikolaj læser HF, enkeltfag i matematik, dansk og engelsk, mens han afsoner sin straf. Jeg har fået en ordentlig gæld af samfundet i forbindelse med min dom, så jeg er nødt til at få en høj uddannelse, så jeg kan få en høj løn, når jeg kommer ud, så jeg har råd til at betale den. Nikolaj er 27 år og uddannet cykelmekaniker. Han sidder inde for mor. Dommen lød på 12 år. Han har afsonet knap de 4. Hvorfor tog han et andet menneskes liv? Han har været træls igennem en længere periode, så blev jeg sgu træt af ham. Så stod jeg lige pludselig med et lat gevær i hånden, og han sad og var irriterende, så kom jeg sgu til at skyde ham. Var du under narkopåvirkning, eller? Nej. Altså, jeg røg en enkelt joint på det tidspunkt. På derværende tidspunkt, der røg jeg meget tjalt, så det var ikke sådan. Var det en kammerat?